kamera, men jeg anede ikke, hvor hun havde lagt den henne. Så jeg gik i gang med at lede, og jeg kunne ikke komme ind på en PC, jeg kunne ikke noget som helst. Den eneste chance, jeg havde, det var, at jeg omdirigerede hendes mail. Man er jo IT-mand, så man kunne sådan lige fikse lidt rundt i det. Og så kunne jeg lukke hende stille og roligt ned, og en dag så kom der en mail fra en af de store fotoleverandører, der sagde, skal du bruge noget mere plads til dine billeder? Desplads til dine billeder. Så var jeg godt klar over, at det var der i hvert fald sted, man kunne starte med at spørge, hvor ligger familiealbumet henne? Og det viste sig rent faktisk, at der lå de der 250 billeder, som var børn og børnebørn og konfirmerede, hvad hedder det, bryllupper og barnedåb og alle de der ting og sager. Så de var redde på den måde, men det startede jo også en tanke hos mig, der sagde, hvad gør andre? Jeg er trods alt IT-mand, og jeg har været der siden 1976, så jeg havde nogle forudsætninger for at vide noget om de her ting. Men der var ikke rigtig nogen, der kunne sige noget eller gøre noget på det tidspunkt. Så mine tanker blev materialiseret i form af, jeg lavede en plan for, hvordan kunne den her problemstilling løses, med at andre ikke skulle stå i den situation og egentlig miste ting, der bliver mere og mere værdifuldt, som tiden går. Jeg spurgte Digitaliseringsstyrelsen, hvad gør I? Og jeg spurgte Liv og Pension, Brancheforeningen, hvad gør I? Og jeg spurgte E-Box, sådan mere naturligt, hvad gør I i den her sammenhæng? Og det viste sig, at der var ikke nogen, der gjorde noget. Indtil at Astrid Vostein, som er en af de her eksperter, vi har inden for, eller ekspertdøn, vi har inden for digital arv, hun lavede en afgangsprojekt fra ITU, der hed Digital Arv. Og lige pludselig så satte hun begreb på det her, en label på den her ting, at der er noget, der hedder digitalt materiale. Hvis man så googler ordet digital arv, så får man at vide, at det er folks digitale efterladenskaber. Det er sådan et dejligt ord, det der efterladenskaber. Men det er betragtning digitale efterladenskaber, som i øvrigt er flyvsk og forsvinder. Det er sådan beskrivelsen af de her ting. Så jeg gik så i gang og tænkte, nå, men jeg skal lige have fat i Astrid og høre, hvad hun gjorde. Hun var så rejst til USA i mellemtiden, så det fik jeg ikke gjort meget ved. Men det endte med, at jeg satte mig ned og sagde, det skal der gøres noget ved det her. Og jeg lavede så en forretningsplan, og jeg gik i gang. Og i 2005 eller 4 begyndte jeg at lave noget prototype på, hvordan kunne man håndtere de her ting. Og i 2005 så gik en af de innovationsfonde, vi har i Danmark, som Erhvervsstyrelsen og Forskningsstyrelsen og Undervisningsstyrelsen går ind med nogle midler og sagde, jamen, det er jo unikt, det er det eneste, og der er ikke andet i verden, så det vil vi gerne støtte. Og så blev firmaet Mit Digitale Liv til en realitet for sommeren for snart 2 år siden. Og vi har arbejdet indgående med det, og jo mere vi arbejder med det, desto mere interessant bliver det, fordi det er ikke kun teknologi, og det er ikke kun sikkerhed, som vi kommer til at fokusere en del om på i dag. Det har i den grad også noget med en masse jura at gøre. For hvem ejer de her digitale data, når vi kigger på dem? Det var, hvem er jeg i min baggrund, mit digitale liv. Jeg siger min baggrund inden da, det er IT-mand siden 76, det var dengang, hvor man gik fra hulkort til lårkort, plejer jeg at sige. Og så har jeg prøvet alt fra at være uddannet programmør til at være på den kommercielle side. Jeg har været marketingchef og lavet produktmodning hos Digital i en menneskealder i 17 år. Det er ikke en menneskealder, men jeg har været med i den der udvikling i mange, mange, mange år. Så det jeg så vil, det er problemstillingen. Jeg var lidt inde på den, men jeg vil gerne gøre lidt mere. Hvad rører sig? Hvad siger folk i øjeblikket? De siger mere og mere, og det kan vi lige kigge på. Og hvordan kan mit digitale liv hjælpe til i den her? Så fortæller jeg lidt om vores løsning og de processer, der ligger bag løsningen. Jeg håber, det er fyldestgørende for dagen. Problemstillingen er, at vi lægger mere og mere op i skyen. Eller en eller anden sky, lægger vi mere og mere. Det er altså alt fra fotos, det kan vi sige, det er ting af mere sentimental karakter, til det måske er nogle spillegevinster, eller det er en abonnement, man lige har tegnet, eller andre ting, der er decideret har værdi, som man kan tage og føle på. Vi lægger i hvert fald en masse ting, rettigheder til manuskripter, og så har vi også hele vores sociale medieværk. Vi har selvfølgelig gjort alt, hvad vi kan for at beskytte dem, og i morgen så er beskyttelsen af de her data
blevet endnu mere besværlig. Og det er jo skønt, så er der ikke nogen, der bare kan hacke sig ind. Til gengæld kan vi så heller ikke lige bruge det her password til noget som helst. Apropos, hvor mange af jer har skrevet jeres password ned af hensyn til jeres pårørende, hvis I skulle ramme en HT-bus i morgen. Ja. Jeg synes, du har gjort tanken, men det kan ikke bruges til noget. Det skal jeg komme lidt ind på. Men alle går og siger, skriv dog de her password ned og læg dem nu et eller andet sikkert sted, hvor nogen skal finde dem osv. De kan ikke bruges til noget som helst. Også fordi, hvis vi begynder at skrive password ned, der er biometriske. Heidi, som er min medarbejder, vi var ude hos en bedemand i Hvidovre her for et års tid siden, og så sagde jeg til ham, du skal lige huske at tage en boldsaks med i din vogn der, når du er ude at hente afdøde der. Og du kan også lige tage en skalpel med for en sikkerheds skyld. Fordi du skal jo så lige finde ud af, hvad for en finger du skal lige snuppe, inden at kisten går til krematoriet. Fordi vi skal altså bruge det til at komme ind. Meget apropos det med at skrive password ned. Vi skal altså bruge fingeraftrykket til et eller andet. Eller skalpellen, for det kunne godt være, at den er sådan lidt markabert, men det kunne godt være. Og han sad og kiggede på os, hvad mener de? Og så grinede han, så sagde ja. Fordi det er den udfordring, vi har. Vi begynder med biometriske og mønstergenkendelse og to-faktor login. Vi kender det allerede for NemID i dag, to-faktor login. Og det nye, der kommer med NemID, det er, hvor det er vores mobiltelefon, der siger, hvad er den anden faktor for at logge ind, typiske fingeraftryk. Så kan det være ligegyldigt at skrive password ned. Der er ikke nogen, der får adgang til den anden faktor i det der. Så alle dem, der siger, skriv password ned, ja, men den dag det sker, så har vi et problem. Peter gør vi meget ud af, det er ligesom Peter hos T. Hansen, eller hvad de nu hedder der, vi bruger også Peter, og Peter er normalt en glad mand, men på et tidspunkt så hviler Peter der, og så er alle, og han ligger der ved graven med alle sine internetkonti og hans brugernavne, og hvad der ellers er tale om. Og Peters familie, de er ganske ulykkelige over, at han er gået bort, men ikke kun, at han er gået bort. Alt det, de skulle arve, er også gået bort. Og når jeg siger, alt det, de skal arve, så er der en professor på CBS, der for et års tid siden udtalte i morgenradio, vi skal nok være opmærksom på, at vi inden for de næste 3-4 år vil have større værdi i vores digitale assets, altså vores digitale værdier vil være større end vores fysiske værdier. Og så er det jo tankevækkende, at vi ikke engang er begyndt at registrere det endnu i forhold til testamentet, eller på anden vis kunne videregive det til vores nærmeste efterfølgende. Familien har fra, at der var noget herovre, til at der rent faktisk er noget indhold, som de på en eller anden måde gerne vil have fat i, så er det vi betegner som digital arv i dag. Og det her betegner vi så typisk som de digitale fodspor. Og det interessante i de her to ting, det er to sider af samme sag. Det er noget, vi gerne vil have kendskab til, hvor jeg er. Det der vil vi gerne have fat i, fordi det giver os et eller andet, enten af sentimental eller reel værdi. Og det der, jamen det er jo Facebook-kontoen, for eksempel. Det er den der kedelige Facebook, som hvis den ikke bliver lukket, i værste fald popper op året efter og siger tillykke til min fødselsdag eller til mit jubilæum. Eller den unge mor, den unge far, hvis børn kommer i teenagealderen, kommer på de sociale medier, og hvad er den første venneanmodning, de får? Det er fra deres afdøde mor og afdøde far. Og det bliver de så i øvrigt ved med at have, for man kan ikke lukke kontoen. Så det er det, vi kalder de digitale fodspor, vi skal have gjort noget ved. Og sidst men ikke mindst, at det var det. Peter, han bliver ved med at leve på nettet. Han laver likes på Facebook. Han laver reklame på Facebook eller andre sociale medier. At vi kan simpelthen ikke slå ham ihjel. I dag er der mere end 30 millioner døde mennesker på Facebook, man ikke kan gøre noget ved. Det er lidt betænkeligt, kan man tænke lidt over. Så vi skulle finde en metode til at komme det her til livs. Så der bliver skrevet en delt i øjeblikket. Der er nogle holdninger. Jeg skal ikke trætte jer med indholdet af dem her andet. De siger, vi har skrevet password ned, eller vi vil gerne lukkes, vi vil gerne væk, vi skal ikke leve videre. Vi behøver ikke at være uddødelige i den form i hvert fald.
Og så var der en anden professor, der er meget klogt har udtalt, og han er på fakultetet, juraprofessor på fakultetet i København, der siger, at det kan være lidt svært, selvom eksperter anbefaler at notere kodeord og brugernavn på et dokument til de efterladte, så strider det faktisk mod de betingelser, vi har sagt ja til, når vi oprettede vores konto hos Apple, hos Google, hos Microsoft. Der står faktisk, at den her er stærkt personlig og må på ingen måde overdrages eller åbnes andre. I det tilfælde, de finder ud af det, det gør de nok med noget to-faktor, eller også gør de noget med noget geo eller noget IP-net-check og sådan nogle ting og sager, så lukker de kontoen. Og hvad er rigtig, rigtig ærgerligt, for nu har vi gjort os opmærksom på at nedskrive password, og vi kan lige komme ind, og det ligger måske ovenikøbet i testamentet på en eller anden måde, så at de så lukker kontoen lige for næsen af os. Det er altså der, hvor pengene står, eller det er der, hvor manuskriptet ligger, eller det er der, lejekontrakten på båden er, eller det er der, hele fotoalbummet ligger. Så vi skal til at finde ud af nogle andre måder. Vi kunne for eksempel skrive det ind i testamentet. Og hvorfor skrive det ind i testamentet? Jo, det gør det, at der er andre, der må agere på det efterfølgende. For det er sådan, at selvom jeg giver min kæreste en fuldmagt til, hun godt må gå ind på min konto efterfølgende, så ophører værdien af en fuldmagt i øjeblik, folk dør. En fuldmagt gælder ikke efter. Så kan vi skrive det ind i testamentet. Nu er IT-folk, antager jeg i stor stil, og beskæftiger jer med det. I ved godt, at vi skal skifte password hver tredje måned for at være sikre. Det vil sige, at vi skal åbne vores testamente, som eventuelt har været hos notar. Det skal vi så åbne. Det koster i hvert fald 500 kroner at åbne. Alene det, det skal ned omkring notaren en gang til. Så det bliver altså dyrt at skifte password i så fald, hvis vi skal lave det nummer hver eneste gang. Vi har så måtte finde nogle andre metoder at gøre det her på. Og det er det, jeg så kommer lidt ind på. Igen, problemstillingen er ikke ny, men den er eskalerende. For i 2009, ja, det var en mailkonto, og det var en fotosted, Kodak, der havde liggende billeder og lignende. Det var i 2009, men hvis I bare tænker på jeres smartphone, hvor mange tusind billeder I efterhånden har lagt, som bare futter op et eller andet sted, og lægger et eller andet sted deroppe, så er der altså rigtig meget at hente på den digitale front. Og hvis vi i løbet af 3-4 år skal se, at vores værdier, de digitale værdier, overstøder vores fysiske, så har vi altså travlt med at gøre noget ved at bevare vores digitale værdier. Og 2 ud af 3 vil ikke leve videre, det er fodspor på nettet. Og så Sissels lille der, man lever videre på den her mærke. Den bliver ved med det der. Men det er videre på den mærkeligste måde. Vi prøver at gøre en indsats igen. Og ja, det er nok fordi jeg har for store armbevægelser. Men det er data, de er altså noget specielt, de data, der man lever videre på. Så den kommer du ind på. Så vores slogan i dag, det er, at vi husker det, du ikke vil glemme. Fordi det er da godt, at jeg står her og siger, husk det nu, fordi I ved ikke, hvornår udløbsdatoen er, og der er så nogen, der skal have noget efter jer. Men hvad med den der konto, jeg lavede sidste år? Hvad var det lige, den hed? Hvad kaldte jeg mig da? Fordi jeg har aldrig problemer med, hvis jeg ved, hvad mit login-navn er, mit kontonavn, og min kontakt-mailadresse, så har jeg jo aldrig, og selvfølgelig link til det her sted, så har jeg jo aldrig problem med at få et nyt password, et nyt adgangskode fra firmaet. Og så kunne logge ind på mine data. Men det gør også, at jeg laver ikke den samme konto 2 gange, eller 3 gange, eller 5 gange, og lige pludselig har min data differentieret ud på en masse steder. Jeg kan arbejde stille og roligt videre til samme sted. Så vi husker det, du ikke vil glemme. Vi husker også det, du ikke vil glemmes for. Og det er lige præcis der, hvor vi har den, vi sikrer den digitale arv. Og så sletter vi det, du ikke vil huskes for. Det er de steder, vi måske synes, at der må vi godt forsvinde fra Facebook eller datingprofil eller hvad det nu er for noget, der kører derude. Og det vi gør i mit digitale liv, det er, at vi kigger på den digitale hverdag
Og det var den der, hvad var det lige den her konto hed, som I havde oprettet sidste år? Hvad var det, jeg kaldte mig der? Og registrerer man det inde hos os, så kan man til enhver tid slå op og sige, det var den og den, og jeg kan altid bede om et nyt password. For der er én ting, vi ikke gemmer. Det er password. Vi vil ganske enkelt ikke have dem. For hvad er det første sted, der bliver hacket? Det er det sted, der er nogen, der siger, der gemmer vi passwords. Og så kan vi jo lige pludselig, også specielt når vi taler GDPR, blive en åben verden for en masse mennesker, selvom vi har gjort utrolig meget ud af sikkerheden. Og det er slet ikke nødvendigt. Vi skal ikke bruge password til noget som helst. Vi sikrer den digitale arv, og vi håndterer de digitale fodspor. Og det gør vi ved, at vi laver struktureret registrering, skal komme ind på nogle af detaljerne. Vi abonnerer selvfølgelig på CPR, for vi vil være sikre på, at folk er døde, når de er døde. Til gengæld kan vi agere lynhurtigt. Så vi abonnerer på samme måde som forsikringsselskaber og banker hos CPR, for at få at vide, når det sker. Vi håndterer de data, der er juridisk i relation til boet. Nu taler vi jo lige pludselig om de pårørende. Og der er en masse jura i de her ting. Jeg skal komme lidt ind på det. Og vi benytter os af både skifteret, kommunikation med skifteret og med afdødes e-boks. Når nogen vil sige, at man kan ikke skrive ind til en afdødes e-boks, fordi den lukker. Det gør den så, hvis man har sagt ja inde i e-boks, men hvis man har sagt ja uden for e-boks, så må man godt fortsætte med at kommunikere ind i e-boks. Og så er vi helt sikre på, at det er kun den rette person, der får adgang til de data, de informationer, vi lægger ud. Og så laver vi endelig hjælp til ansøgningen, for det er jo meget godt, at vi fortæller, at der er en Microsoft-konto, der er en Google-konto, der er Alibaba-konto og en dating-profil og sådan nogle ting, jeg sagde. Men essensen er, hvordan søger man hos Microsoft om at få udleveret materiale eller få lukket en konto? Hvordan gør man hos Google? Så det håndterer vi, og så kan vi hjælpe med at gøre det. Vi kan ikke gøre det selv, vi kan ikke gøre det på vegne, men vi kan hjælpe de pårørende til at sidde og skrive brevet på engelsk og sende de rigtige dokumenter afsted og lignende. Når vi nu har styr på, hvornår folk er levet eller døde, så kan vi da lige så godt lave min sidste vilje. Det er den der, vi altid går og leder efter. Når folk er døde, hvordan vil de bisættes? Har de et gravsted? Der er en masse. Skal der være salmer? Vil de have en dødsannonce? Skal der være en mindeside på nettet? Fordi det er der, vi begynder at gå hen, det er, nu laver vi mindesider på nettet, og ikke kun en dødsannonce. Alle de der ting, der ligger i det der, det kan vi lige så godt sende ud til dem, afdøde har sagt, skal have det, når man dør. Det er ens ægtefælle, det er ens kæreste, det er ens børn, men det nu er for nogen, der er typisk, og man kan jo sende dem afsted af til flere personer, så er der nok en af dem, der reagerer på det her. Og eftermails, det er de her breve, som normalt ligger nede i skuffen, det her, de sidste ord, man gerne vil sige, når man er gået bort. Det, man ikke fik sagt, når man er i live. Nu skal vi ikke gøre det her som makabert, men det er de ting, der sker ude hos Herfru Danmark. Det er det, man gerne vil. De her breve, der ligger fra mormor til konfirmationen, eller hvad det er. Vi kan lige så godt, vi er i en digital verden, vi kan lige så godt sende dem som elektronisk post på det rigtige tidspunkt. Jeg var inde på, at man hos os registrerer de steder på nettet, hvor man har konti, man har medlemskaber, eller man har abonnementer, som man mener kan have relevans for ens pårørende, eller kan være, man gerne vil have lukket, eller noget, man bare vil huske, som ikke kommer til sin pårørende med, eller noget, man gerne vil bede en ven om at gøre for sig, som man måske ikke lige synes, at de nærmest skal vide noget om. Så skal der jo ske noget, når boet har fået det at vide. Og det vi har lavet, det er udover registreringerne, hvor man så kan præcisere, hvad skal der ske med den pågældende registrering, når jeg går bort. Registrerer man sine forskellige ting i henholdsvis eBay og lidt utydeligt at se, men det er Google og Forbrugsforeningen og Berlingske Tiden og Ekstrabladet og eBay og hvad ved jeg, forskellige der nu er. Der laver man så registreringer ud fra nogle færdigt definerede profiler. Vi har været i kontakt med producenterne, udbyderne og sagt, hvad skal der til? Hvad er jeres next of kin policy? Hvad er jeres pårørende politik?
når boet skal henvende sig, gerne have lukket en konto, eller ønsker at få adgang til det materiale, eller udleveret det materiale, der ligger. Så siger de, jamen der skal det og det og det til. Og da jeg startede hele den her rejse, som det er blevet, så troede jeg, at der var 5% forskel. De måtte da bede om nøjagtigt det samme. Det har så vist sig i dag, at 90% af de profiler, vi har, de er forskellige. Og en af ting, der gør det også forskelligt, det er, når man søger hos Microsoft, så skal det være et brev, ganske mindre snailmail med Post Danmark. Ja, man kan nok finde en anden. Det skal i hvert fald sendes med brev til Redmond i USA. Og der skal, det skal i øvrigt være på engelsk, og der skal i øvrigt være en engelsk dødsattest med, og der skal i øvrigt være en masse andre dokumentation på den, der søger om, hvad hedder det, om udlevering af materiale. Hvis det er Google, så skal man igennem en kalifornisk ret. For Google har, i Californien har man en lov, der siger, afdøde skal bevidst haft et ønske om, at materiale kan blive udleveret. Og så skal man igennem at have en retskendelse, det vil sige, at man skal have fat i en amerikansk advokat, der går ind og får en retskendelse på, at vedkommende rent faktisk, ikke specielt når de har været registreret hos os, for det er jo det, der er formålet, havde en intention om at dele det digitale materiale med boet. Hvis det er en PayPal-konto, så skal man, og det kan man heldigvis gøre elektronisk, bortset fra lige den her advokat, der skal involveres, så de der 10.000 kroner, advokaten skal have for at lave det her. Og hvis det er en PayPal-konto, der kan jo godt stå penge på den her PayPal, så skal det faxes til Luxembourg. Så vi er altså oppe i, at der er 90% forskel på, hvad skal der ske? Dels, hvad skal der registreres, og dels, hvad skal der ske? Nogen skal vide, hvilke telefonnummer man havde, da man oprettede dem, fordi det har de en eller anden årsag registreret. Jeg vil lige sige, at nogen skal vide, om de er rødhårede, men det er forskellige ting. Så vi har lavet en masse profiler, som er aftalt med de enkelte producenter. Og nogle af dem, det er altså sådan noget som Novasol, sommerhusudlejning i Danmark. I øvrigt, der er to forskellige typer profiler. Den ene, det er, hvis man er udlejer, og den anden, det er, hvis man er lejer. Hvis man udlejer, kan man lave et årskontrakt med dem. De får ikke at vide, når folk de er døde. Det vil sige, at sommerhuset er stadig til udlejning. Alt det der pjat, det kan maskineriet køre fuld gardiner. Og hvis man lejer, så kan man jo godt have booket et sommerhus på Bornholm. Men man dukker aldrig op. Og så er det jo meget rart, at boet lige kan få indskuddet tilbage på en eller anden måde. Så det er ikke kun digital konti, men vi skal bare være klar over, at der er mange stor forskel på, hvad er det for nogle registreringer, der skal laves. Så det vi gør, det er, at vi laver profiler. Dum skal der ind til. Og så er der, som sagt, hvad er for en information, som den pågældende udbyder skal have for at identificere kontoen. En Facebook-konto, grunden til, at de ikke kan lukkes, det er, at mange bruger et nickname. Mange bruger Moster Ida, eller Onkel Claus, eller et eller andet. Det er sjældent vores fulde navn. Men hvad er det, der står på, hvad hedder dobsattesten? Eller ikke dobsattesten, hvad hedder det? Dødsattesten, skifteretsattesten, der står det fulde navn. Det kan ikke nødvendigvis sammenlignes med det navn, som der er brugt på Facebook-kontoen. Så hvis man siger, ja, men I må godt lukke Claus Ruds konto, eller Fader Claus konto, eller hvad det nu er, så vil I sige, noget af det her. Der er en 6-7 forskellige informationer, Facebook skal have, for at være helt sikker på, at de har identificeret den her korrekt. Så er det som sagt, i Danmark er det dejligt, vi har noget, der hedder skifteretsattest, og de fleste herhjemme siger skifteretsattesten. Så er vi sikre på, at vedkommende er død. For det kunne være yndigt, hvis vi går og lukker hinandens konti, ligesom til nu, for godt befindende. Så det er meget godt. Og i USA så er det typisk en dødsattest, men det er så i øvrigt på det pågældende sprog, og det vil sige engelsk, tysk, fransk, dansk, hvad det nu måtte være. Og så skal vi lige sikre os, at den, der nu beder om det her, også har den legitime ret til det. Det skal være den juridiske bogbestyrer, der spørger om det. Det er ikke bare... Ja, undskyld. Ja. Jeg vil bare høre, hvordan sikrer du dig, at de der informationer? Ja, altså I må endelig spørge undervejs, ikke? For vi er ikke mere end... Ja. Hvordan sikrer du dig, at de der informationer er up to date? Fordi det kan jo også ændre sig. Ja. Vi vedligeholder dem her i overensstemmelse med leverandøren, det vil sige, de fleste af dem har kunne lave en aftale, men ikke de store, men de mindre herhjemme har kunne lave en aftale. Giv os lige besked, hvis I laver om på jeres politikker. Fordi altså er vi kommet lige vidt. Men ellers så holder vi sådan nogenlunde øje med, hvad der sker med jævn mellemrum, og siger, har de ændret dem, der har dem
lagt ud på nettet, har de ændret deres politikker. Og det omfang, at de har ændret deres politik, så skriver vi en nyhed, generel nyhed, fordi vi ved ikke, hvad folk er registreret, og vi vil heller aldrig vide det. Jeg skal nok komme ind på, hvordan mekanismen er bagefter. Men essensen er, at vi prøver at holde dem her opdateret, og så gør vi folk opmærksom på, at Microsoft har ændret på deres vilkår. Så hvis du har lavet en Microsoft-registrering, så gå ind og ændre den. Og opdatere den. Opdatering er et problem i alle data. Kæmpestort problem. Men det her, det er jo forhåbentlig en tjeneste, man gør sig selv og ikke andre. Jo, men sin pårørende selvfølgelig et eller andet sted. Ikke? Så det var det svaret. Vi har i dag 70 individuelle udbyderprofiler, de dækker ca. 135 webtjenester, abonnementer og medlemskaber. Og det vokser. Jeg har lige ansat en medarbejder per 1. maj, tager fat i den igen. Eller vi sidder og holder øje med en, der skal gå ud og jagte yderligere 40-50 profiler i Danmark. Og det er danske profiler, vi taler om her. Det vil sige udbyder profiler. Og så beder vi om dem, der er inde, giver os besked. Og har vi ikke en profil, så kan man lave sin egen. Så kan man gå i gang med at sige, der skal være de her de felter og bla bla bla. Det siger Alibaba, der skal være, eller hvem det nu er, som vi ikke har fået registreret. Så kommer den op her, det er svært at se, men den kommer op og siger, du skal indtaste det og det og det, og skal du indtaste det der, og så siger den først OK, når du har indtastet alle informationer, så vi er sikre på, at alle er der i det, når man går i gang her. Det er som sagt udarbejdet i samarbejde med udbydere og webtjenester, og så kan man som sagt selv vælge, hvad skal der ske med den her registrering, når jeg går bort. Skal den bare være privat? Så er den privat. Og jeg skal lige sige det der med privat. Vores system er udviklet med privacy by design fra starten af. Så vi har lavet en GDPR, vi har lige afsluttet GDPR'en, og den har været sådan forholdsvis straight forward. I øvrigt, Sissel har hjulpet os med GDPR'en. Den har været forholdsvis straight forward, for vi har fra starten af tænkt sikkerhed ind i det. Så alle registreringer er private, medmindre man siger, hov, det skal boet vide noget om. Eller det skal en ven vide noget om. Så der sætter man lige de data ind, der ligger der. Så man har private registreringer. Jeg skal bare huske den her konto. Den, der er oplyst til boet, og den registrering, der for eksempel går til en ven, hvor man beder vennen gøre noget ved det her. Som sagt er der eftermails, mine sidste ord. Der kan man så oprette et antal mails. Nogen vil sandsynligvis sige, at sejlbåden ligger på Mallorca, eller bruge det til noget andet information, eller det, jeg ikke fik sagt, mens jeg var i live, nu skal du høre. Den kan man bruge i den sammenhæng. Essensen er, at man kan selv sætte en timer på, hvornår skal den her udsendes. Ikke sådan flere år frem i tiden, men en ting, der er vigtigt, det er, at den ikke ryger ud til vinden, før for eksempel de nærmeste har fået at vide, at man er gået bort. Det er jo sådan lidt ærgerligt. Vi får at vide CPR-register, og så nu er det gået bort, men det kan altså godt være, at den nærmeste bror og søster, hvad nu er, ikke har fået det at vide. Og så vil det være lidt ærgerligt, at der kommer en ven af bagvejen og begynder at fortælle, at ja, Peter, han er vel lige død. Ikke? Så derfor kan man sige, at vi forsinker udsendelsen her efter eget valg. Om det er dage eller uger. Nogle siger, at bisættelsen skal være overstået eller på anden vis. Min sidste vilje, jamen, det er et skemaform, hvor man udfylder, hvad har man en gravplads, hvad man vil have, vil man have en mindesten, vil man have en mindeside, vil man have hvide roser, vil man have. Der er en masse ting. Og den kan man til enhver tidspunkt printe ud og lægge i sin skuffe, hvis man synes, at det er det rigtige. Men det kan også ligge, for den bliver sendt det øjeblik, at, og den bliver så sendt inden for 48 timer. Det vil sige, at CPR-registeret har givet besked til de pårørende. Så der kan man sidde med bedemanden og lave de aftaler, der nu skal laves i den forbindelse. Jeg har 2 slides tilbage, og så synes jeg bare, at vi skal have alle de spørgsmål på, som der forhåbentlig er. Der er 2 slides, hvor jeg ligesom siger, hvad er det for nogle processer, der gør. Peter han sidder derovre, og så sidder han og registrerer. Og en af de ting, vi har gjort meget ud af, det er sikkerhed. Det er, kan meget hurtigt gå hen og blive ekstremt personlige informationer, der står her, for man kan sammenstykke, hvor er man på nettet, hvorfor nogle steder har man registreret på nettet, i relation til, hvilket navn man har,
og så har vi allerede rodet med GDPR, den nye persondataforordning, vi har for den sags skyld også med datatilsynet allerede i dag. Så vi har gjort enormt meget ud af det, og også gør til danskerne, at det her, I kan trygt bruge det. Fordi de fleste ser, at når der er en nem idé som login, så er det bedre, end at der sidder en eller anden og laver sin egen passwordkode i længde langt. For os er det også en nemhed, at det er nogle andre, der vedligeholder passwordet. Og når der nu kommer nye passwordmetoder, nem idé bliver til fingeraftryk på mobiltelefonen, jamen så skal vi jo ikke løfte en finger, for at det virker. Så man logger ind med sin nem idé, og så går man ellers i øvrigt i gang med at lave sine webregistreringer efter de profiler, der ligger. Man går i gang med at oprette sin sidste vilje, hvis man synes, det er interessant, og eventuelt eftermails ind i systemet. Og så smutter Peter til skyen, og desværre ikke den sky, han har gemt alle sine ting på. Vi får at vide at se CPR-registeret, at Peter han er gået bort, og vores maskineri begynder at køre herover. Her har vi bare ladet Peter selv lave sin registrering, og nu skal vi til at behandle de data, som Peter rent faktisk har registreret. Indtil videre, og et stykke frem i den her proces, aner vi ikke, hvad Peter har registreret. Vi kan ikke se det. Vi har simpelthen lukket af for, det er kun den, der logger ind med NemID, der kan se registreringerne hernede. Det er krypteret, og det er krypteret på en sådan måde, at det kun er Peter i det her tilfælde, der kan se registreringerne. Så kan man så sige, at det er jo super genialt, for når nu går bort, så er der ikke nogen, der kan se noget. Men det bliver der så åbnet op for i den her sammenhæng omkring krypteringen. Men vi kan stadigvæk ikke se Peters registreringer. For det kan jo være, at der ikke er nogen, der vil bruge dem til noget. De skal bare forsvinde. Så sker der det, at vores maskineri og Peter havde en datingprofil. Det må godt forsvinde, for lillemor skal da ikke se, at han har været derinde. Og så løber den da ellers der min sidste vilje ned til familien. Hvad skal der ske i bisættelse? Eftermails til venner og bekendte. Og så i øvrigt går der et brev ned til e-boks, der siger, at afdøde havde en konto hos os. Og i øvrigt, det her det er et langt login-kode til afdødes data. Altså de data, som afdøde vil dele med nogen. Det er ikke en åbning til hele afdødes konto. Det er kun de data, som afdøde har specificeret. Den ligger så trygt og godt heroppe i e-boks. Det er jo super fint. Fordi skifteretten skal så udpege en person, og vi meddeler skifteretten, at de skal orientere boet, det vil sige bobestyrer, om at der ligger et dokument op i e-boks, som kan være relevant for opgørelse af det digitale bo. Og den, der står med skifteretsattesten, det er den, der kan åbne afdødes e-boks og få adgang til materiale. Og det er kun ved at stå med skifteretsattesten, man så sender ind til e-boks. Og når det er så gjort, så kan man med det her dokument hente det ned, og der får man som sagt login-kode til de registreringer, som afdøde har ment, man skal have. Og så kan man enten selv sige, hov, der lå en Microsoft, eller hov, der lå en Google, eller en Novasol, eller sådan noget der. Hvordan skal jeg søge? Så har vi sådan en lang FAQ, så kan man læse præcis, hvordan det skal det her gøre. Det kræver selvfølgelig også, at vi vedligeholder hele tiden, hvad skal man gøre, hvordan kan det her gøres? Alternativt så kan man sige, hjælp mig, jeg er ikke god til engelsk, jeg er ikke god til tysk, jeg er ikke god til fransk. Hjælp mig med at lave det her materiale, som skal ryge til USA eller Kina i hvert fald, eller hvad det nu er. Og så kan vi yde assistance til det. Det er så der, hvor der er sådan en shopping, hvor man kan købe assistancen fra os til at løse de her forskellige ting. Så det er processerne i sig selv. Sådan ser vi ud, og det er det, vi gør. Så er spørgsmål. Alle dem, I kommer med. Yes. Ja, tak for en spændende indledning. Bankbox, eller banken lukker jo, de får jo også besked fra CPR-registeret. Gør e-box også? Altså helt konkret, i vores tilfælde, der har vi givet hinanden adgang til e-box. Ja, den lukker. Den lukker, så også den gensidige adgang, ja. Så man er nødt til at have det der for at få fat. E-box, jeg var på en konference på Christiansborg, der har holdt et par konferencer, og der var e-box oppe, fordi jeg havde talt med dem, og jeg kendte dem glimrende. Og e-box sagde,
I kan lave alle de registreringer hos os, fordi I kan bare dele adgangen. Problemet er bare, de glemte at fortælle, at deres eget system lukker for delt adgang. Man kan så søge om at få delt adgang bagefter. Det med skifteretsattest og det hele. Så kan man gøre det. Men e-box havde ingen intention om at opdatere, at de her profiler, hvad er for en information, der skal til. Og i øvrigt, det er jo ikke alt, der skal gå til boet. Det kan godt være noget, der skal gå til en ven. Det kan godt være noget, der ikke skal oplyses til nogen. Ikke? Men e-box delt adgang lukker. Men de taler stadig om, gør det dog endelig. De lukker det øjeblik. Og den eneste årsag til, at vi kan bruge e-box, det er fordi, at e-box har accepteret en accept udefra. Og det gør vi i forbindelse med vores betingelser, at vi må bruge e-box. Der får vi lov til at sende noget ind. Alt for offentlige og for alle de der, man har sagt, jeg vil gerne have benzinregninger, jeg vil gerne have bankudtog af lønsel og alle de der ting. Det lukker, når man har taget accepten indenfra os. Og grunden til, at vi bruger e-box, det er fordi, vi er så dejligt digitaliseret i Danmark. Vi bruger alle de der mekanismer, som gør den digitale verden så nemt som muligt herhjemme. Så, yes. Yes. Jeg vil måske runde lidt omkring det juridiske, fordi det har været en virkelig spændende rejse, vi har været på. Fra vi startede til en god idé til, hvordan registrerer vi det, og så viser det sig, at det er forskelligt og alt det der. Lovgivningen er også lidt forskellig, men en af de ting, vi alle troede bare var tilfældige, man bare kunne, vi skriver da en fuldmagt. Så har vi da ligesom åbnet op for andre. Det blev meget hurtigt manet i jorden. Den duer ikke. Den duer ikke fuldmagten. Men der skal også laves om på fuldmagtsloven, og det er lidt af det, som den gode professor på fakultetet er inde på, at vi er altså nødt til at gøre et eller andet, fordi det er jo ikke et af, at vi har et system, og i øvrigt, det er en kommerciel løsning, det her. Men hvad hvis, vi kan jo ikke alle sammen skulle på den kommercielle løsning. Jeg kan da kun håbe på det, men essensen er, der skal være nogle mekanismer og noget lovgivning, som slet ikke er fuldt med. Men det har været en spændende rejse. Ja. Jamen ved I, om Justitsministeriet har gang i noget? For jeg gætter på, at en stor del af det her, det må ligge i Justitsministeriet. Ja, jeg har faktisk snakket med dem i forbindelse. I forbindelse med, at jeg skrev speciale i det, og lige præcis var inde på det her med, at fuldmagt ligesom ikke gælder, så der er ikke mulighed for det. Det bliver ikke lavet om på fuldmagtsloven, ifølge Justitsministeriet. Det er ikke noget, de har planer om. Og de juridiske udfordringer kan vi så komme ind på efter pausen. Så, det er en af de ting, vi godt kunne tænke os at knække den kode, det er, når folk, der er de her nye fremtidsfuldmagter, når vi lige pludselig mister muligheden for at bestemme selv eller være involveret i beslutninger. Der kan man sige, at det er lige så relevant at få adgang til noget af det digitale. Problemet er bare, at hvem er det, andet end den, der selvfølgelig står med fremtidsfuldmagten i hånden, der måske kan få fat, og hvad må de så få fat i? Så det er nogle af de ting, vi ligger og kigger på. Kan vi lave nogle registreringer af hensyn til folk, lige pludselig bliver demente, og ikke nødvendigvis skal dø, før at deres digitale arv, eller deres digitale materiale bliver til rådighed for andre. Men det er sådan nogle ting, man sidder og vil prøve at pusle med og få på plads. Så, jeps. Hvad med det eventuelt rigtige testamente? Jamen, det er fint. Ja, men det, at kan I have det liggende også? Eller hvad? Undskyld, Inger. Kan I have det liggende også? Eller hvordan? Nej. Men vi har et godt samarbejde, og vi er en del af en platform, der hedder Testaviva. Testaviva ejes 50% af KMD og 25% af to andre virksomheder hver især. Og de tilbyder en platform, en portal, hvor man kan lave alt fra online testamente, begunstigelseserklæringer, ægtepagter og en masse ting. Og de tilbyder også digital arv, eller mit digitale liv, som en del af den her platform derinde. Så hvis man ligesom vil have samling på alt, hvad der egentlig er relevant, fordi du er inde på noget, kun 9-10% af danskerne har skrevet testamente. 50% af dem bliver skilt. Det hænger bare ikke sammen. Det øjeblik, når vi er skilt og finder en ny partner, så er man altså nødt til at lave et testamente for, at der skal ske en fornuftig fordeling. Så det hænger ikke sammen med, at der er kun 9-10%, der laver et testamente. Testamentet er bare for tungt til det her, fordi vi ændrer jo også lige pludselig, nu skal vi ikke bruge OneDrive fra Microsoft til at gemme vores billeder på, eller vi skal ikke bruge iCloud, for den kan vi i øvrigt aldrig nogensinde få fat i. I skal lige være klar over Apple, for I aldrig fat i jeres materiale. De håndhæver det hårdt og brutalt.
Det er dit og ingen andres, og der er ingen. Du kan godt søge om det forværende. Så Apple er et problem. Derfor siger jeg, hvis I har billeder og sådan noget, læg dem hos Microsoft eller Google eller nogle andre for en sikkerheds skyld. Fordi de bliver liggende inde i iCloud'en. Men essensen er, at vi flytter rundt på vores ting også. Og vores mailkonti. Nogle af dem har vi haft fra ude af kongens tid, men mange bliver også ændret hen ad vejen. Og det er for tungt i et testamente at ændre det. Så. Og så kan du i øvrigt ikke tage stilling til et testamente. Hvad er det for noget, jeg skal registrere for at identificere kontoen korrekt? Jeg hedder Sissel, og jeg er lige blevet færdig med min uddannelse ude fra IT-universitetet. Det er mit speciale, jeg skal snakke om i dag. Men egentlig allerførst vil jeg faktisk gerne lige tage en runde. Jeg vil gerne høre, hvor I kommer fra, eller om I er her i privat henseende, eller om det er jeres virksomhed. Ja. Jamen, jeg hedder Kit Jensen, og jeg er business analyst i Trygforsikring, og sidder med, når der skal laves ændringer af systemet, så jeg synes, det her det er jo også til min rygsæk af viden. Ingerle Fors, jeg kommer også fra Trygforsikring, men sidder som projektleder, og ja, det er både over, ikke? Altså privat interesse og det er selvfølgelig også relevant for forsikring. Klart. Gregers Mogensen, Rejsekort AS. Vi har også nogle kunder, som dør af til, og så er det også af private årsager. Knudsen, jeg har rent privat. Henrik Kølner, jeg har også rent privat, men dog interesse i det. Jeg ved, at jeg eller regner med, at jeg bliver bogbestyrer i nogle ting. Afhængig af selvfølgelig. Ingen ved, hvad der sker. Nej. Jeg hedder Anna Vilrud, kommer fra LSA'en. Ja, det er også interesse, rent fagligt. Og jeg hedder Ingrid, og jeg kommer også fra LSA'en. Super. Lille styr. Nej, vi har en lille styr. Jeg hedder Lisa Schultz. Jeg er databeskyttelsesrådgiver på Københavns Universitet. Og jeg har lidt af interesse for områder. Det hænder også af de her medarbejdere, der dør. Så jeg tænkte, jeg kunne måske få nogle informationer, der er relevant. Og jeg hedder Hans Henrik Holm, kommer fra E-Box, og har dermed også en stor interesse i selv det her område. Ja. Jeg har også allerede opsat den ene del. Som sagt, jeg er ude fra IT-universitetet lige blevet færdig for 2 måneder siden. Lige startet på job for 3 dage siden, så lidt nogle hårde dage, men det er min lille baby, og jeg vil altid gerne snakke om specialet for også at holde det lidt i live. Da jeg startede med det, var det også Astrid, jeg fik fat i, og det var Claus, jeg fik fat i. Vi er sådan en efterhånden nogle stykker, der er på området, der er interesseret i at prøve at få det til at blive en lidt større samtaleemne generelt i befolkningen, fordi det er rigtig vigtigt, at folk tager stilling til, hvad der skal ske. Skal jeg pege den her vej? Ja, ellers kunne vi tage en præstation. Ja. Det er fordi, der kører et eller andet. Ja. Sådan der. Ja, det er helt mørkt. Det er nemlig rigtig sort. Jeg er på Aarhus, så den kan vi godt køre. Den er lidt af specialens fokus. Så vil jeg lige introducere til den lovgivning, jeg har skrevet om. Det er en supplerende lov til GDPR'en. Så vil jeg fortælle om de udfordringer, jeg fandt det i forhold til det juridiske. Og der iblandt vil jeg også fortælle lidt om de løsningsforslag, jeg har, både som privatperson og som virksomhed, hvad man selv kan gøre for ligesom at komme nogle af de her ting til livs. Der er utrolig mange sådan nogle puns med død og sådan noget. Claus kommer også ind på det. Jeg beklager, hvis det er ikke med vilje at lave sådan nogle dødsjokes. Og så synes jeg, vi skal tage nogle gode spørgsmål og dialog også, hvis der er noget, I gerne vil snakke med Claus om igen bagefter. Specialet det blev lavet med sådan et ret bredt fokus, for jeg kunne egentlig godt tænke mig at snakke med ret mange forskellige mennesker. Det er bare fokus i den her forslag fra Justitsministeriet om en 10-årig beskyttelse postmortem, som er supplerende til GDPR'en, så den skal simpelthen dække på præcis samme måde. Men derfor vil jeg gerne snakke både med politikere, med akademikere, med virksomheder, der sad med afdøde personers data, for ligesom at få hele blikket på, hvad for nogle udfordringer der kunne være ved at beskytte folk postmortem. Jeg kommer med en masse udfordringer i dag, men i grundlæggende synes jeg egentlig, det er ret positivt, at der kom det her forslag med, at man beskytter afdødes data og digitale arv. Fordi vi har exceptionelt mange ting online.
Men det er bare ret besværligt, hvis man ikke har lagt nogle flere tanker i, hvordan det juridisk praksis skal kunne lade sig gøre. Yes. Det forslag, jeg helt konkret har skrevet speciale om, det er i det, der hedder supplerende bestemmelser. Forslag til supplerende bestemmelser, som Justitsministeriet kom ud med i forbindelse med GDPR'en. Det er sådan en persondataforordning fra EU, den ligger op til, at der er nogle spørgsmål, som medlemslandene selv må bestemme. Og her indgår afdøde personers beskyttelse. Så det er simpelthen ladt op til Danmark selv at bestemme helt nationalt, hvad vil vi gerne gøre for afdøde personer. Og derfor har Justitsministeriet i de her supplerende bestemmelser skrevet ind, den er cirka 2 linjer lang, der vi foreslår 10 års beskyttelse på afdøde personer. Og det er det. Der er ikke flere informationer. De har ikke tænkt dybere tanker. Det er bare et forslag om, at det også skal beskyttes op til 10 år efter. Og hvad betyder det så? Det betyder jo så i princippet, at GDPR'en, så alle de her ting, vi kender med retten til at blive slettet, indsigtsretten, det hele skal dække 10 år efter du død. Op til 10 år efter. Det er der ret mange problemer ved. Og nogle af de ting, de 6 hovedting, jeg vil komme ind på i dag, er dem, I ser heroppe. Der er mange flere, og mit speciale, det er nogle på 100 sider langt. I får adgang til det. Man skal være så velkommen til at læse det. Men jeg vil bare gennemgå hovedpunkterne i dag. Den allerstørste udfordring, der er ved at lave en national lovgivning på databeskyttelse, det er, at der ikke er noget data om danskere, der ligger i Danmark. Det ligger på server i udlandet. Og når serveren ligger i udlandet, så er det der, hvor serveren fysisk er, hvor lovgivningen dækker. Så selvom man kan sidde her og hygge i Danmark og lave nogle rigtig stramme lovgivninger, hvis serveren ligger i et andet land, så er det den lidt land lovgivning, der tæller. Og derfor er det lidt besværligt, at man har GDPR'en og så de supplerende bestemmelser. Man kan jo så håbe, at der er andre lande, der også vil lave de samme lovgivninger, men det er jo ikke noget, man kan på den måde regne med. Det gode ved GDPR'en var jo så, at den bliver international, sådan at det er alle de virksomheder, som har information om europæer, der er dækket. Sådan dækker en national lovgivning ikke. Så den er besværlig. Så i sidste ende, alt jeg så snakker på helt lige meget, hvis vi ikke får styr på den der. Fordi så er der ikke nogen, der er dækket hos modem. Nummer 2 udfordring, det er, at der ikke er nogen fælles juridisk praksis for, hvordan den skal udmønte sig i virkeligheden. Det er det, vi kommer ind på med, at jeg har snakket med Justitsministeriet, og de har ikke tænkt flere tanker. Fuldmagtsloven skal ikke laves om. Samtykket dækker ikke på hos modem. Det, de regner med og håber på, det er, at det for dem også bliver udmyndet i praksis. De håber simpelthen på, at jurister og bobestyrer tager til den her. Ja, spørgsmål. Jeg har lige et spørgsmål. Jeg har et spørgsmål til den første, med, ja, hvor data ligger. Ja. Gælder det også, hvis den dataansvarlige er et dansk firma? Den dataansvarlige? Når virksomheden, der er virksomhedsansvarlig, altså, nu, det er fysisk. Nu er vores tilfælde med rejsekort. Vi er ansvarlige for de data, vi holder om kunderne. Mm. Er det så ikke dansk lov, der gælder, fordi det er også ansvarlige, selvom vi... I har jo taget det ansvar... ...liggende hos en server i Frankfurt, eller hvor hun det nu hænger. Det er jo en etisk virksomhed her, ja, som har valgt at tage ansvaret på national lov. Ja. Principielt behøver I ikke, hvis jeres server står i et andet land. Men det gør I selvfølgelig, fordi I er registreret her, og jeres kunder er her. Det vil så det er helt klart, at man gør det. Det er også typisk... Der er bare ikke særlig mange... Altså helt principielt her, ikke? Så kunne de fleste virksomheder i Danmark sagtens komme udenom, ved at sige, at vores data ligger slet ikke i Danmark, så det er ikke dækket ind over dansk lovgivning. Men det er ikke en god idé. Så det er super, at I gør det. Yep. Nummer 2. Justitsministeriet regner med, at bobestyrerne, advokaterne, der skal kontrollere bordene, de finder ud af, altså viser vejen for, hvordan man reelt skal kunne gøre det her i praksis. Det kan afsløre, at juristerne er sådan en lille smule presset over. De vil egentlig gerne have noget mere information. Lige nu, den bobestyrer jeg snakker mest om, som er egentlig rimelig fremme i forhold til det her med at bestyre digitale bord, har han rent faktisk prøvet et par gange. Han prøver, han tjuser sig frem til, hvor den kan passe ind. Typisk har han bare sat den fysiske lov direkte over til det digitale. Det kommer der også til at være nogle udfordringer med den nye lovgivning, men det er sådan praksis har været indtil videre. Han har bare sat direkte over. Der kommer til at være mere og mere om det. Det er også, det er nyt. 4-5 år, så skal vi nok stå alle sammen og panikke lidt over det her. Folk, der dør lige nu, har typisk en Facebook, måske en Instagram, men det går stærkt nu med hvad vi har.
Den tredje udfordring, jeg vil snakke om, det er mangel på incitament til at være dataetisk. Det er rart, at I ikke kommer med et godt forslag om, at man bare er dækket, hvor man nu har sin server i Polen et sted. Men der er simpelthen stadig den her forståelse med, at internettet er gratis. Vi har i mange år haft data-driven virksomheder, som har levet af at samle og sælge persondata online, og det er ligesom været det, vi har købt os ind til, når vi har købt services. Man tror, det er gratis. Facebook er gratis, Google er gratis, alle de her services. Og jeg er stadig lidt i tvivl, langt kapitel om i specialet, hvor vi er i forhold til, om folk er klar til rent faktisk at betale for en service, især hvis den har været gratis. Hvis det betyder, at man er beskyttet. Altså at man ikke får udnyttet sin persondata. Så er det jo godt, at vi har sådan nogle virksomheder som Claus, som rent faktisk har taget den approach, der hedder Privacy by Design, hvor man vælger ikke at være lukrativ på persondata på den måde. Men ja, mange penge til mange. Den fjerde, det er, kalder individets rettigheder versus samfundets bedste. Og det er fordi, i specialet har jeg snakket med politikere, og det de meget snakker om, det er jo det her med, især sundhedsdata, vi vil gerne have store datasæt, fordi det er rigtig godt, og vi kan lave kæmpe billeder af befolkningen, og hvor er folk syge på grund af hvad, og så videre. Og vi kan gemme det i arkiver i lang tid og se fremad. Og det er rigtig godt, og det er rigtig godt for et velfærdssamfund, som vi har, at man har de her informationer, som kan give borgeren en bedre service, og man kan have historiske arkiver lang tid frem. Det kommer til at være lidt en gråzone, når man snakker om privatlivets fred i forhold til, om man skal have ret til at blive slettet, for eksempel, fra offentlige arkiver. Og hele den diskussion, synes jeg også er vigtig at tage, fordi at det bliver en udfordring i forhold til, at man rigtig gerne vil have privacy, privatlivets fred for individet, samtidig med, at man gerne vil have, at samfundets bedste skal tilgodeses. Der er et spørgsmål. Så kunne man jo lidt drinsk sige, hvor er forskellen? Og jeg kan tage et eksempel. Min gamle far, som døde for en del år siden, han havde et ualmindeligt godt helbred. Og født i 1905, han blev opereret for blindtarmsbetændelse i 1911 som 6-årig. Det var en temmelig alvorlig proces dengang. Og så var han i øvrigt ikke indlagt før en gang i 1970'erne. Og da han så bliver indlagt, den her ældre mand, så hvornår har der været indlagt sidst? Ja, det var i 1911. Tilfældigvis er det på Diakonistiftelsen, det samme hospital, det eksisterede nu dengang. Og han var simpelthen frisk på det tidspunkt, og siger, jamen, at de så på mig, som om jeg var bindegal eller lettere senil. Og så var der altså rent faktisk en sygeplejerske, der undersøgte og fandt ud af, at man et eller andet sted kunne se, at han havde rent faktisk været indlagt der i 1911. De kunne ikke se for hvad, men det var rigtig nok, at han havde været indlagt. Og det er jo sådan en form for, i dag kan man sige, post-mortem data, retten til beskyttelse. Ja. Det var jo ikke digitalt af gode grunde, men egentlig kan man godt parallelisere det, og det er så der, mit spørgsmål ligger. Hvor stor er forskellen? Kirkebøgerne går i vist tilfælde tilbage til 1200-tallet. Og vi kan følge, tingene. Hvor ligger den reelle forskel, bortset fra, at det selvfølgelig ikke er digitalt? Ja, en af de ting, som jeg kommer videre til, som jeg foreslår som en løsning, det er, at man skal have det, der hedder en dataværge. Så der er en, der på dine vegne skal kunne overtage dine rettigheder. For ellers kan vi ikke juridisk praksis få det her til at fungere. Hvis man får det, så kan en udfordring i forhold til det her være, at man har indsigtsret. Så kan dine efterladte få adgang til for eksempel offentlig, hvis det offentlige går med på den. Hvis det nu var rigtig relevant, du har en sygdom i din krop, som du tænker, havde far egentlig ikke, det kan jeg faktisk ikke helt huske, hvor man ikke godt få adgang, kan vi ikke lige få lov til at se, hvad det var, og hans sygdomshistorik. Principielt er han jo beskyttet, så nej. Men hvis du er dataværge, må du så... Og skal du have videre, at mormor fik en abort i 50'erne, eller skal den bare lukkes? Så vi kommer ind på alle de der diskussioner. Ikke? Jo mere vi gør det åbent, jo mere vi giver mulighed for, at folk rent faktisk kan bruge det her på en positiv måde, jo mere krænker vi også individets privatlivsfred. Og det er jo en afdøde person, så skal man jo i gang med at diskutere, hvor ligger fokuset? Er det på den afdøde? Er det den efterladte? Er det samfundets bedste? Hvad er det, vi beskytter for? Hvad er det, vi har lavet den her lovgivning for, ikke? Det er jo sådan en diskussion, man er nødt til at tage, når man laver sådan en lovgivning. Ja. Fordi det er jo rigtig relevant. Der er meget information, som vil være rigtig relevant at kunne få adgang til, som efterladt. Der er bare en krænkelse, man også skal tage forholdsregel for. Ikke? Relevant spørgsmål. Ja.
Femte udfordring. Mangel på politisk fokus på digital arv. Jeg afleverede i december, nytårsskiftet, og siden da har Folketinget rent faktisk nedsat en etisk arbejdsgruppe, som skal lave dataetik og snakke om det. Super godt tiltag. Der er stadig fokus på det forkerte, ifølge mig. Digital dannelse, som egentlig mest handler om, at vi alle sammen skal lære kode, og så skal vi også lade være med at skrive grimme ting på internettet. I stedet for, synes jeg, at digital dannelse også mere skulle handle om, hvad er det her? Altså have en forståelse for, hvad det er, vi deler og giver adgang til, når vi bruger internettet. Og det synes jeg, der har været en mangel for. Ikke at det ikke er rigtig træls, at folk skriver fede kælling på Facebook. Der er bare nogle ting, som er blevet altså meget store. Problemet med det er jo så, at der egentlig ikke nogen, der mister penge på, at vi lærer folk at snakke pænere på internettet, og at folk ser til at kode. Men der er nogle ret store spillere, som har rimelig mange problemer, hvis vi begynder at blive alt for etiske i vores tilgang til at bruge internettet. Fordi der i mange år har været en måde, vi har gjort ting på, hvor de har tjent rigtig mange penge på den måde, vi bruger internettet på. Så der har ikke været så stor politisk fokus, det har ikke været så sexet at snakke om, at vi skal til at være bedre til at lukke af, når vi bruger internettet. Men nu har det også lige Facebook er rimelig på røven lige for tiden osv., så det kommer jo nok, men altså, jeg har heller ikke slettet min Facebook. Os, der sidder med det til daglig og har mest den der tindhat på hele tiden, vi bruger jo også de services. Det er jo bare en afvejning med, hvad man, altså, hvor meget man vil give op. Ikke? Vil man gerne være med i det sociale fællesskab, eller vil man holde sig selv helt lukket? Det er noget, man synes, ja. Behov for generel offentlig oplysning. Og det er der, hvor min kæphest kommer ind, og jeg synes, at det er vigtigt, at man bare tager stilling. Jeg er egentlig ligeglad med, om folk har tænkt sig, at gerne vil have slettet alting, når de dør, eller det bare skal være for evigt, og de skal leve de næste 50 år, så længe det er et oplyst valg, man har taget, så er jeg faktisk ret ligeglad. Og det synes jeg er vigtigt, at generelle befolkning får at vide, at man skal tage stilling, f.eks. at bruge en service som Claus, få det skrevet ind i det testamente, så din bobestyr kan håndtere det, et eller andet, så længe man har taget stilling. Yes. Og hvad kan vi så gøre ved det? Det har også skrevet meget om i speciale, og nu går jeg bare hurtigt igennem de seks her igen, men med fokus på de løsningsforslag, jeg kommer med i specialet. Og begrænsninger med national lovgivning, en af de ting, man kan gøre, som jeg har snakket med de politikere, der sidder og skal diskutere de her ting, det skal lige siges, den har jo kun været i første behandling, de supplerende bestemmelser giver det pæren. Vi skal lidt have den i gang, for det er godt nok ikke lang tid til 25. maj. Men der er to behandlinger endnu, og spørgsmålet om postmortem har ikke været en del af den første behandling, så vi ved reelt ikke endnu, om den ryger ud, eller om de godkender den og sender videre. Men hvis den bliver godkendt, så vil en fordel være at snakke med de andre europæiske lande om at lave noget tilsvarende. Fordi vi rent faktisk så kunne dække så meget som muligt, og det gælder jo så bare om at køre så bredt som overhovedet muligt. Det er også fundet ud af, at der er ret stor forskel på, hvordan lande forholder sig til deres afdøde. Der er nogle lande, Skotland, der har en ret, altså Irland faktisk også, der har en ret lang tradition for at lave ret mange lovgivninger til Gud, siger den afdøde, og skrive det ind i ret mange forskellige af deres love, at det også dækker postmortem. Andre lande, hvor det absolut ikke er blevet skrevet ind, hvor man aldrig har haft nogen som helst form for beskyttelse på afdøden. Så derfor bliver det muligvis lidt en udfordring at få dem til at være enige om, at der skal dækkes 10 år, og hvorfor 10 år, hvorfor ikke 5 eller 20 eller for evigt? Det kan man jo så også stille sig selv det spørgsmål. Det er der heller ikke noget svar på, hvorfor 10, jeg har spurgt. Som virksomhed, noget af det, man kan gøre, det er jo så at skaffe sig en god databehandleraftale, hvis man for eksempel har en databehandler, der sidder i et andet land, og ikke har tænkt sig at følge dansk lovgivning, og man godt selv kunne tænke sig at beskytte postmortem, så er det jo sådan nogle ting, man er nødt til at aftale og få skrevet ind. Yes. Ingen fælles juridisk praksis. Det kunne være rigtig fedt, hvis der kom nogle flere guidelines fra Justitsministeriet, har også spurgt, det gør der ikke. Så det man i stedet for kunne overveje, og som jeg ser som den eneste reelle løsning for at juridisk i praksis så kunne lade sig gøre at beskytte afdøde personer, det er at have en dataværge. Så en, der kan tage den ret, du har til at blive slettet, og rent faktisk få det gjort, når du er død. For som Claus siger, den holder ikke med forskellige ting. Du kan skrive det ned alt det, du vil. Den dækker ikke, når du er død. Det Claus gør, det er også at lukke kontier. Vi kalder det ghost profiling, så dataen forsvinder, og du kan ikke se det mere. Virksomheden har det jo stadig, det er jo ikke blevet slettet. Og for at få lov til at få det slettet, så er det jo der, man rent faktisk skal bruge en eller anden dataværge. Jeg foreslår ikke, at det er efterladte, der skal have den her bemyndigelse til at kunne gøre det.
foreslår det en juridisk bogbestyrer, en virksomhed som Claus, der kan få en certificering til rent faktisk at få lov til at gøre det på afdødes vegne, så man kunne få lov til at blive slettet. Ellers, det er det eneste, man kan gøre, det er, at man kan sidde klar det sekund, man dør, tryk på en knap, til alle, send ud til alle de enheder, du har, alle de services, og bede om at blive slettet. Det er reelt det, der kan lade sig gøre. Tænker jeg ikke er så sandsynligt kommer til at ske, men reelt det, man kan gøre. Eller være i rigtig god tid. Problemet er lidt, man dør altid midt i alting, ikke? Ja, lige præcis. Man skal nemlig have sådan en, den til at bip, og så trykker din finger på en knap. For man har jo ret til at blive slettet alle de sekunder, du er live, lige indtil du død, så forsvinder den. Som virksomhed, så synes jeg, især fordi, at man ikke nødvendigvis behøver, fordi det er national lovgivning, at håndtere alle de her ting omkring postmortem, og det helt sikkert ikke bliver den, som datatilsynet kommer ud og peger først på. Men hvis man har data på afdøde, som Claus virksomheder, som andre virksomheder har, så synes jeg, det er en god idé at tage stilling i virksomheden. Skriv det ind i jeres compliance til GDPR'en, hvad er de her ting, jeg gør, når folk dør? Vil I slette på samme måde? Vil I gennem 10 år? Vil I gennem 5, hvis der er en anden lovgivning, der går ind og retter noget? Men bare tage stilling som virksomhed. Det er en ekstra ting, og jeg ved godt, GDPR'en, det er en hel kapitel for sig selv, men alligevel. Det her mangel på incitament, det har jeg snakket med forskellige aktører om, og det de egentlig alle sammen er enige om, det er, at der burde være en certificering, ligesom økologi og svanemærket, at man som virksomhed kunne få et markat på sin hjemmeside, hvor man var blevet testet, at man var dataetisk. Så man fx havde privacy by design, man kunne være sikker på som forbruger, hvis man bruger den her hjemmeside, så bliver mine data ikke gemt og solgt videre til tredje part osv. osv. Det vil i det mindste give forbrugeren en mulighed for rimelig hurtigt, uden at skulle igennem hele deres GDPR-håndbog, at finde ud af, om den her hjemmeside var etisk, og kunne være sikker på at være beskyttet, når man brugte den. Den er heller ikke lige støbesten, men der er snak om det, og det er også på europæisk plan, at der muligvis kommer en fælles, hvilket jo kunne være det mest bedste at foretrække. Som sagt, der er mange, der tror, at internet er gratis, og jeg er i tvivl om, hvor langt vi er fra, at den knækker, men man skal krænkes nok, åbenbart. Individets rettigheder. Jeg tror på den gyldne middelvej, og det er også, politikerne har ret, når de siger, at det velfærdssamfundet, det er jo vigtigt, at vi har alle de her informationer. Jeg synes, det er vigtigt også at tænke over, hvad det er, man gemmer som offentlig instans. Vores stat har exceptionelt mange data på deres borgere i forhold til andre. Vi stoler også exceptionelt meget på vores stat, den er heller ikke særlig korrupt, så det giver jo god mening. Men det er meget, især i forhold til bare nogle af vores nabolande, Tyskland, som så har en historik med krænkende brug af persondata, som jo så kan tale for sig selv. Men vi er bare ret stolende på vores stat i forhold til at give dem rigtig mange informationer. Tinhat-frygten kunne jo være, at de finder ud af på et tidspunkt, hvor værdifuldt det er, rent økonomisk værdi, og begynder at sælge ud. Vi har jo solgt vores undergrund, og man ikke har solgt ryge Grønland snart eller et eller andet. Så dataen tror jeg bare ikke er så langt derfra. Hvis man kan finde på en god måde at gøre det anonymiseret, så tror jeg, det går hurtigt, før vi begynder at kunne sælge ud af de der ting, som er rigtig mange penge værd. Jeg arbejder i specialet med forskellige værdier af persondata, økonomisk og praktisk, som man ligesom kan sige selv, så sensitiv og sentimental. Og det er fordi, jeg tror på, at der kommer et skift snart, hvor vi også skal til at værdisætte data i forhold til, hvis man skal testamentere sin digitale arv, så kommer der til at være en eller anden form for værdisætning. Og hvordan man så finder ud af det, man burde lave en værdisætningsvirksomhed af data i morgen. Økonomisk giver god mening, hvis du har en spilkonto på en gaming site. Der er ret mange sponsorater i efterhånden, det kan nok godt sælges videre på en eller anden måde. Den skal vurderes. Praktisk værdi skal fordeles, hvis der er nogle kontrakter osv. Det samme med sensitiv og sentimental. Så der bliver nogle nye kompetencer, som er nødt til at blive udviklet, både ved bobestyrerne, men eller ellers en anden juridisk instans. Ja. Den femte mangel på politisk løsning. Jeg er jo akademiker, så vi snakker meget om sådan nogle teorier. Og privacy-teorien omkring det her med, hvis der ikke er politisk fokus, det er, at man skal prøve at fokusere på i dialogen samfundets værdi i at beskytte individet i princippet. Og lade være med at snakke så meget om individets ret til at være beskyttet.
For ellers så får man ligesom ikke den her kollektive følelse med, at det er vigtigt for os som samfund at have en eller anden form for beskyttelse. Man kunne også sige, at staten måske burde gå lidt foran i forhold til, at GDPR'en lavede, fordi der var så mange virksomheder, der tog så meget information ind, de ikke, reelt ikke behøvede. Så man kunne sætte sig ned og lige overveje, som stat, er der nogle ting her, vi ikke behøver at gemme i så voldsom grad, som vi gør. Yes. Den sidste, jeg tror på, for rent faktisk at få noget offentlig bevågenhed, at det er aktivistisk i tilgang, man skal ud og dele. Nu ved vi det alle sammen i dag. Det er rigtig godt, I vidste nok også, inden I kom, det er vigtigt at tage stilling til, hvad der sker med jeres data, inden vi dør. Men derudover, så tror jeg, at det eneste, der reelt, og konklusionen på det hele er, at folk skal krænkes ret voldsomt, for at man får en bevidsthed om, at det er vigtigt det her, og der sker nogle ting online, som vi ikke kan styre lige nu. Ashley Madison, den her hjemmeside for utro ægte mænd og kvinder, var jo så ikke nok, så jeg ved ikke lige, hvor grænsen går, for folk føler sig rigtig krænket på et personligt niveau. Men jeg er desværre bange for, det der kommer til at være det, der får folk til at forstå alvoren. Hvad sker der så, når vi dør? Det bliver bare ved med at leve, og det er det der point både for mig og Claus, at hvis man ikke tager stilling, så forsvinder det ikke, det går ikke nogen steder. Og man skal jo så bestemme sig, men problemet med at lave den her lov, hvis man ikke har tænkt over, hvordan det praktisk kan lade sig gøre, er ikke sikkert, at man får lov til at bestemme det alligevel. Man kan testamentere det alt det, man vil, men hvis der reelt ikke er nogen, der kan tage den for dig, få det slettet, når du dør, så er der ikke rigtig nogen grund til at lave en lovgivning som den her. Hvis man er interesseret i enten at snakke om det eller dele det, så har jeg skrevet et debatindlæg den 2. december, som er en meget kortet version af det, der i essens er specialet. Men hvis man er rigtig interesseret, er der et par hundrede sider der. En masse akademisk teori, man sådan lidt elegant kan springe over, og så komme ned til det vigtige. Men ja, ellers så har jeg bare gjort tid til nogle gode spørgsmål. Ja, det må vi komme. Ja, det er en god idé. Vi kan falde i søvn. Yes. Ja. Det er dejligt. Ja, ikke? Ej, det er forfærdeligt. Jeg går tæt op. Jeg tætter på. Tak for godt oplæg. Jamen, er der også spørgsmål her? Så synes jeg bare, vi skal kaste os ud i det. Og til jer ude på webinaret, I har selvfølgelig også mulighed for at stille spørgsmål. Ja. Så jeg spørger, der nogen af jer, som virksomhed har overvejet at putte det ind, den her med at beskytte afdøde personers data i jeres tilgang til, eller ikke kommet så langt, ja? Ja, Rikers Mogensen, Rejskort igen. Mm. Nej, det har vi ikke, og det har vi ikke af den grund, at vi må kunne opbevare data så længe, så de dør helt automatisk. Mm-hmm. Vi har både kammeradvokaten og Gud ved hvad ind over, ikke? Så det eneste, der ville være, det var, hvis folk ville have dem ud i utid. Det tror jeg ikke, vi har overvejet, men fem år efter du er død, der er du forventet en ophold med at rejse rundt i bus og tog. Så jo, derfor bliver du per definitionslettet. I tager 5 år. Ja. Skulle jo. Ja. Må jeg stille spørgsmål? Hvis man nu lige har sat en masse penge ind på sit rejsekort, udbetaler I det automatisk, når I får at vide, hvor vi møder? Ja. Til din nemkonto, hvem der så har adgang til den? Ja, bobestyr. Nej, nej, man kan også ud over at beskytte afdøde, der for mange af jer kommer der til at være andre regler, der dækker, at de skal slet. Men man kan jo også tage stilling til, om man vil lade efterlade få indsigt, altså få adgang til afdøde personers data. Det er jo også noget, man kan, ja, som ikke selv bestemme, som det ser ud nu. Ja. Nu er det fra forældresagen. Jeg har været inde og præsenteret for en del år siden, jeg nu ser. Vi vil meget gerne ud og prøve at bearbejde organisationer, som i dag anbefaler folk at skrive det her ned i password ned osv. Og jeg ved, at ældresagen stadig anbefaler det at skrive password ned. Det er meget vigtigt for os, når vi kommer ud, at vi ligesom kan prikke til den der, fordi, som vi var inde på allerede fra starten af, det giver ingen mening. Det er identitetsteori derudover. Essensen er, at hvis du bruger en anden persons password, så er det meget ulovligt. Og det kan man så sige. Jeg plejer at sige det på den måde, at jeg kan godt finde på at køre 180 km i timen på Ring 4, hvis jeg er travlt. Jeg risikerer at blive stoppet, men det kan også godt være, at jeg når frem. Og det er jo den praksis, der har været. Alle mennesker skriver kontonummer ned og ligger det i en skuffe, så konen kan logge ind
på diverse hjemmesider. Realiteten er bare, at det er ulovligt. Og det er jo lidt sjovt, at der har været en praksis, som man bare har fulgt, som jo er fuldstændig i strid med lovgivningen. Fordi der ikke har været nogen andre mulighed. Men det er ikke så godt at foreslå i hvert fald offentligt på en hjemmeside, at det er det, man skal gøre. For det er ikke lovligt. Nej. Jamen, det var bare det her med de 5 år, det følger jo simpelthen af bogføringslovgivningen. Så når vi snakker konti, så skal vi måske tage snak om, altså du har en konto hos Microsoft, du har en konto hos Google. Det er jo en eller anden form for medlemskab. Det er jo ikke en pengekonto. Når vi snakker konti, pengekonti hos rejsekortet, pengekonti hos banker osv., så er det bogføringslovgivningen løbet over plus 5. I praksis 6 år, siger de fleste, der gælder. Og der er ikke så meget at gøre, der må man ikke, der kan man ikke bare skrive til banken og sige, slet mine data, fordi det må man simpelthen ikke. Nej, der mangler sig igennem. Og det trumfer jo alt andet. GDPR'en er altid sekundær. Er der sådan nogle spørgsmål? Ja. Ja, det er så meget spørgsmål. Nej. Det er ikke så meget et spørgsmål, som det er en kommentar, ikke? For det er jo meget det der med, at vi har de her regler om, at det er løbende år plus 5, at man må, og så skal data slettes. Ikke? Ja. Men det gælder jo lidt af de offentlige registre og sådan noget, hvor man beholder data nærmest i det uendelige. Yep. Og det synes jeg er et lidt fascinerende dilemma, at der er den forskel på, hvad private virksomheder på, og hvad man når i det offentlige. Mm. Det synes jeg faktisk er lidt skræmmende. Ja. Det er det også, man kan sige på den anden side, det er også helt sindssygt at have et arkiv, et historisk arkiv, som du på en eller anden måde skal lave nogle vurderinger af, hvordan var det i 60'erne, hvis du har slettet 10% af det, så validiteten er validiteten af det datasæt ikke særlig meget værd. Så det er jo, altså, det er jo reelt nok, men det er voldsomme mængder. Også hvis de ikke bliver brugt i forhold til GDPR, rent faktisk, hvis du ikke har et formål, så skal det jo slettes, ikke? Og jeg tænker, at der er meget data, staten har, som har ligget i de arkiver i mange, mange år. Uden at blive brugt til noget som helst. Men ja, der er forskel der. Det er der. Vi kan se, at vi har et spørgsmål derude fra. Ja. Fra Werner. Nej, Werner. Ja. Bør kunne arkiver og museer rette henvendelse til aftagerne efter bogbestyrer? Ja. Hvordan vil procedurerne være i de nuværende forslag? Du har ikke forstået spørgsmålet. Skal jeg spørge igen? Mhm. Før kunne arkiver og museer rette henvendelser til aftagerne. Eller bogbestyrer. Okay. Hvordan vil procedurerne være i det nuværende forslag? Jeg beklager, hvis jeg har... Jeg kan ikke sige det anderledes, end at der er princippet ingen forskel på, om du står med et polaroidbillede i boet, eller du står med, med en digital fil i boet. Så de regler må være de samme. Og jeg ved godt, hvorfor museer efterspørger de her ting, fordi det, der er sket med de digitale fotos specielt, det er, at en masse af vores kulturarv har det med at forsvinde. Jeg bor ude i Harskov, og en af de ting, der er interessant, det er Harskov station, som blev færdig i 1906, tror jeg, er dokumenteret, fordi Lille Peter blev taget et privat foto med matrostøj på og skulle afsted et eller andet sted til Slangerup eller ind til Nørrebro. Det er den måde, at Harskov station er røget i lokalarkivet som billede. Og hvis det ikke var sket, jamen, så havde vi egentlig ikke haft det gamle billede fra 1906. Nu kan vi sige, at vi tager en masse billeder i dag, vi tager ekstremt mange billeder i dag, så oprydningen bliver stor. Men hvis vi ikke sørger for lokalarkiverne, kulturarvsforeninger og lignende, får adgang til vores foto, så forsvinder en hel del af vores liv. Så det er derfor, at de gerne vil have adgang, og gerne vil spørge til det. Jeg håber, det bliver så. En anden ting i forhold til det, som jeg ved, du også har joket med, det der med samtykke, hvis man skal have samtykke fra en afdød person. Så principielt, hvis du bruger den information, f.eks. et billede af en afdød, eller noget andet, der er identificerbart eller henførbart til den person, til noget andet end det formål, du indsamlede det med, så skal du have samtykket. Og hvis du er dækket 10 år på et morgen, så skal du så have samtykket for en død person. Eller så må du ej bruge det principielt. Det kommer til at juridisk praksis ikke at blive gjort. I hvert fald ikke, hvis der ikke er en værge. Jeg vil forestille mig, at museer og så videre vil rette henvendelser til efterladte. Juridisk har de ikke noget, at skulle have sagt, men jeg går ud fra, at det er det, der i praksis kommer til at lade sig gøre.
Altså, der er jo mange sjove ting omkring GDPR for afdøde personer, fordi inden for 72 timer, hvis man har haft en datalæk, så skal man notificere den, der kan være blevet berørt af det her datalæk. Hvor skal vi sende mailen til? Heaven.com? Eller hvem bare tager lige præcis den del af det? Eller retten til at blive slettet? Skal man ligge der 9 feet under og banke på låget og sige, nu vil jeg gerne slettes? Og det er der, hvor Sissel siger, at vi må have nogle steder at registrere, hvad skal der ske efterfølgende. Ja. Vi får se. Spørgsmål. Ja, tilbage til parallelle spørgsmål, der var før. Der ligger jo omkring de fysiske arkiver, Rigsarkivet, som jo gemmer ret store mængder private data, der ligger jo et regelsæt. Kan man ikke parallelisere med det? Så kunne man jo godt, det de bobestyrene har gjort nu, advokaterne, det er også lavet parallelt til det fysiske. Det, den bobestyrer sig, men han sagde, det er jo det samme, hvis der er en kuffert med billeder op på loftet. Jeg siger jo til det efterladte, den ligger der, men hvis jeg ikke har fået besked på at brænde den, så brænder jeg den jo ikke. Så altså, det er jo det samme, hvis han ikke har fået at vide, at han skal slette de her ting, så sletter han dem ikke, og nej, så er der adgang til det. Det vil der også være til kufferten på loftet, som han ikke har fået at vide, at han skulle røre ved. Det er fordi, at vi begynder at bruge internettet på en lidt anden måde, end vi bruger det fysiske, så der ligger nogle rimelige lyssky ting nogle gange, eller nogle ting, man ikke nødvendigvis synes bestemte mennesker skulle se, og det gør der også derhjemme. Men jeg tror, at folk har et andet forhold til det, at man ligger ting på internettet. Alle mulige mærkelige steder, og ting, du gerne lige vil gemme for din egen skyld. Så det er mere det, at der kommer til at være nogle sensitive ting, tror jeg, som bliver et problem, hvis man overfører det fysiske. Men det er det, de har gjort i praksis. Og jo, jeg tror også, det der kommer til at ske. Ja. Slet. Yes. Jamen, jeg tænker, at... Ja, okay. Ja. Jeg vil godt lige prøve en anden vinkel. Fordi nu, det her med dataværk og Claus' firma osv., som er god ting, det betyder jo, at nu skal den almindelige borger lige pludselig til at forholde sig til en hel masse ting, som de ikke har gjort før. Der var en, der lige sagde i pausen, donorforhold, er der ikke nogen, der får taget sig sammen til at gøre det. Realiteten er, vi er på vej mod det sædvanlige A- og B-hold, at de 10-15-20 oplyste procent af befolkningen kan godt finde ud af det der, og der sker ikke en bjælde med resten. Og hvad så? Har I noget? Godt bud. Har du? Jeg har. Ellers. Men de sidder i lokalet. En organisation som E-Boks eller andet statslig instans burde tage den. Og jeg ved også, det er noget, der bliver diskuteret. Så må ikke, vi får på et tidspunkt noget, hvor det bliver en oplyst ting, ligesom et testamente. Men folk ved jo også godt testamentet, ikke? Det er da en oplyst ting. Alle ved det godt, man skal lave et testamente. Man har ikke lyst til at skrive ned, når man, altså siger, når man dør. Så den, jeg tror, det er mere de dødsting, der bliver et problem, end nødvendigvis at få oplyst befolkningen. For det tror jeg egentlig ikke går så lang tid, før vi også finder ud af, at vi dør fra internettet. Men fra det til at få folk til aktivt at gøre det, især hvis man skal betale for det, det bliver et problem, tror jeg. Det at dø er et tabubelagt emne. Som jeg sagde, det er altså virkelig op og bakke og markedsføre, at du skal løbe. Det er ikke noget, vi skal nå på bagsiden af hotelbussen og sige, at du kan være væk i morgen, så du skal gøre noget ved det. Men vi har været ude og kigge lidt på, hvem er vores målgruppe, fordi vi kender altså ikke udløbsdatoen. Det er selvfølgelig, den bliver mere og mere sandsynlig, jo ældre vi bliver, at vi rammer den. Men vi kigger på målgruppen, og den fra 25 til 35 er i princippet udødelige. Og det er også øvrigt dem, der siger, data er fuldstændig ligegyldigt, hvad jeg har skrevet på Facebook, og jeg har mulighed, og jeg har gjort alle de der ting. Jeg hammer ligegyldigt. Og når jeg dør, det forsvinder vel bare. Ja? Og det er ligesom den holdning. Når man så begynder den her ansvarsfølelse, så er der børn, og så er der bolig, og så begynder alle de der ting fra 35 års alderen, 40 års alderen. Så begynder de at lave de her sange. Og der, hvor de virkelig kommer ind på lystavlen, det er der, hvor de har haft det inde tæt på. Der har været forældre, som har været meget aktiv på internettet. Der har været en ægtefælle, som har været aktiv. Der har været venner, som ikke forsvinder fra Facebook. Det er, når vi begynder at se de der ting, som vi begynder at se i dag i større og større omfang, så begynder folk at sige, hvad gør vi så her? Min nød er jo ikke til at markedsføre hele verden og sige, det her, det skal I bare gøre, der er ikke nogen alternativer.
Men når jeg stiller op her, er meget, meget synes, at det er helt fedt, vi kan få lov, så er det i den proces, at vi går ud, og vi taler med Gud og hver mand og siger, har du tænkt det her? Mm. Fordi det er måden, vi kan gøre det på. For det er stadig tabubelagt, at jeg skal fortælle mennesker på 40, du kan være væk i morgen. Jeg har ikke lyst til at høre. Men der er nogen, der har løst problemet. Det er den, der sælger livsforsikringen. De har fortalt, du kan være væk i morgen, og du skal sikre din nærmeste. Så når jeg går ud i dag og prøver at sige, skal jeg prøve at markedsføre noget af det her, så vil jeg hellere markedsføre til den, der skal rydde op. For det at rydde op er et meget, meget stort arbejde. Hvis vedkommende ellers har været meget aktivt på det. Så vil jeg hellere markedsføre og til dig og huske lige at sige til din nærmeste, at de skal lave et abonnement eller lave et eller andet. Fordi det er kæmpe arbejde at rydde op af. Og man gider altså ikke se sin far, sin mor, sin ægtefælle hoppe op på nettet i tide og utide, fordi man ikke kan få den. Ej, det er meget tydeligt. Det var det samme, da jeg skrev i mit debatindlæg. Folk kan ikke forholde sig til det der med, at de selv skal gøre det. Men de fleste har oplevet at have en efterladt, der er gået bort, hvor det har været besværligt på et eller andet niveau. Jeg tror, de første cases, vi får i forhold til det juridiske beskyttelse af afdøde, det kommer til at være dem, der har store økonomiske værdier, hvor der på en eller anden måde bliver en gråzone. En af de ting, jeg bliver ved med at spørge folk om i speciale, det er tweets. Hvem ejer dem? I den forstand, at hvis jeg gerne vil lave en bog, når Obama dør, med hans tweets, principielt offentligt tilgængeligt, ejer Twitter dem? Han gør i hvert fald ikke. Men mindre, at han får lov til, eller at hans efterladt får lov til at kalde en eller anden form for ophavsret. Men det er også en gråzone, ikke? Altså, det er jo sådan nogle ting. Folk, der er super dygtige til at spille Counter-Strike, har rigtig mange penge forbundet med en konto. Og jeg tror, det er det, der kommer til at være noget af det første, hvis jeg... Det er det med store økonomiske værdier. Ja. Jeg har det med at drive ting. Ja. Og det praktiske, ikke? Det, der er besværligt, og det, der koster penge. Ja, så tager vi resten senere. Mm?